Jeg står her med Christian Gullemann fra Køge FC, og der er ingen tvivl om, Christian, at I havde et kanon efterår, hvor I gik direkte igennem Serie 5 uden at tabe en eneste kamp. Nu skal I her i foråret spille kvalifikation til Serie 4, det hedder Serie 4B. Hvordan er udsigterne med det? Jamen, udsigterne er egentlig okay. Altså, vi havner i en pulje med tre hold, som vi kender før. Resten er faktisk nogen, vi slet ikke har mødt. Men jeg tror da på muligheden. Ingen tvivl om det. De tre hold, vi har mødt før, som vi møder igen, er alle tre hold, vi har kunnet spille lige op med. Og vores træningskampe er planlagt ud for hold, der spiller højere oppe, så for ligesom at måle os selv af. Så jeg tror, udsigterne er gode, hvis vi altså tager det seriøst nok. Det er klart, det bliver en hel del sværere nu i hvert fald, at kvalificere sig til det rigtige Serie 4. Men jeres forberedelser, de er gået i gang nu, og I er i gang lige nu her med en forholdsvis på papiret svær træningskamp mod Gørslev. Hvordan er jeres opstart forløbet? Jamen, vi har faktisk haft den værst tænkelige opstart overhovedet. Vi har trænet tre gange på nuværende tidspunkt, og der er kun 4 uger, til vi starter turneringen op. Men det er jo igen på grund af planlægningen med kunstgræstiden her i Køge Kommune, at så er der nogen, der bliver forfordelt, og andre, der ikke gør. Og det er så gået ud over os, fordi vi spiller lavt række, kan man sige. Så det har ikke været optimalt, men vi må forsøge at indhente den lige så snart, at vores bane over ved Ravnsborg bliver åbnet igen. Men det er klart, at vi kommer måske til at halte lidt i første par kamp. Fordelen kan så være, at vi har spillet med stort set samme hold hele efteråret, så vi kender hinanden. Så det, vi ikke har på kondien i de første 3 uger, det må vi jo tage på det taktiske og det tekniske. Okay, så jeg kan forstå, at I bliver også straffet en lille smule for den hårde vinter, der har været her i opstarten, så den er blevet lidt forsinket, kan man sige. Er der nogen udsigt om, hvornår I kan komme på rigtig græs over ved Ravnsborg? Altså, jeg ved, at vores baner derovre, de er blevet ryddet af kommunen nu for sne. Men hvornår og hvordan og hvorledes, det ved jeg ikke. Fordelen med Ravnsborg Park, det er jo, at det er de eneste baner i Køge Kommune, der er drænet, så man kan håbe på, at det går lidt stærkere, end det går andre steder. Men jeg håber selvfølgelig på, at det kommer til at gå stærkt. Vi er 4 11-mandshold, der deles om 2 timers træning hver uge herude. Ikke? Så derfor er det kun blevet til hver 14. dag for vores udkommende. Så jo hurtigere, jo bedre for mit vedkommende. Okay. Christian, her til sidst vil jeg godt lige høre dig. I er spiller nok nu til, I har til 2 hold, hvor I sidste år spillede i Serie 5 og i Motionsligaen. Så har I rykket begge hold en række op den her gang. Så I spiller kvalifikation til Serie 4 med det bedste hold, og nu Serie 5 med det næstbedste hold. Hvis nu der sidder nogle spillere derhjemme, og mener, at de har niveauet til det her, eller måske ikke lige at komme på det rigtige hold i andre klubber, er det så for sent at komme ind i Køge FC, eller er der stadig muligheder? Det er aldrig for sent. Altså, om du kommer nu, eller du kommer, når sæsonen er i gang, så bliver det taget lige så godt af dig af den grund. Vi forsøger at tilpasse os alle. Sådan er det, at der er plads til alle herude. Vi har det super godt til træning, til kampe. Det sociale er i højsædet. Selvfølgelig skal det tages seriøst, når det skal tages seriøst. Men alle er velkommen, og det er på alle tider af døgnet. Okay, det lyder dejligt. Så kan de jo bare henvende sig til dig eventuelt, hvis det skulle være. Lige den sidste ting, jeg har her, det er, at når man sådan står og kigger på jeres kamp her i dag, altså vi er midt i pausen lige i øjeblikket, så kan man jo se, at I har nogle rimelig markante spillere på holdet her, som vist nok har spillet på højere niveau. Hvordan lykkes det der for dem overtalt til at spille på det her niveau? Jamen, charme, skulle jeg sige. Det er jo klart, at når man ligesom mig selv har været så heldig at være på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, og selv har spillet lidt højere op, så formidler man nogle kontakter til folk rundt omkring, og det er så de kontakter, jeg har prøvet på at trække på nu, ikke kun i seniorafdelingen, men også på vores andre hold hele vejen ned gennem rækkerne, og det er så lykkes, og jeg er meget, meget glad for at kunne spille sammen med mange af dem, som jeg har spillet sammen med før herude. Selvfølgelig er det på lavere niveau, men må ikke, at vi kan rykke videre op til sommer. Det er i hvert fald vores målsætning. Og de kan jo også være med til at løfte holdet og løfte de andre, ikke sandt? Jo, lige præcis. Jamen, det kan de. Ingen tvivl om det. Godt. Jeg kan se, at de andre vil være klar. Held og lykke. Tak skal du have.